Hej, så er det mig igen. Jeg øh, har valgt i den her debat, der kører i øjeblikket med unge kvinder, der er krænket af partiledere, overborgmestre og alt muligt andet, der har jeg valgt at være temmelig åbenmundet og højrøstet. Og det har jeg, fordi jeg sidder i mit daglige arbejde og ser, hvordan sådan nogle, øh, som mange synes er helt små, øh, små ting, det må de komme videre, hånd på låret, det dør man jo ikke af, Nej, men det er en magtdemonstration. Det er en demonstration af, at det, du føler er ubehag, er ligegyldigt. Det er ikke noget, jeg overhovedet tager mig af. Jeg har faktisk overhovedet ikke overvejet det, før jeg lagde min store, fede på hånd på dit inderlår. Det, jeg ser, det er, at mennesker, særligt kvinder, som i for lang tid har fået overskrevet deres grænser, de får nedbrudt deres selvværd. Når du har nedbrudt dit selvværd, så har du svært ved at sætte grænser. Du har svært ved at øh, markere, og så overhovedet synes, hvornår noget er ok og hvornår det ikke er det. Ofte så øh, starter det der følelse af mindre selvværd, for eksempel i en situation, hvor øh, du oplever, at der sker noget, som du synes er ubehageligt, hvor øh, et menneske, som er over dig i hierarkiet, Gør noget, som på overfladen er harmløst, men som du synes er ubehageligt, fordi det overskrider din øh, intimsvær. Øh, vi har typisk sådan en, et lille skjold rundt om os, som er, det her det, det er mig og mit, bliv venligst ude. Når det bliver overskrevet, så øh, kan vi have svært ved at vide, hvad vi skal gøre. Der sker det inde i hjernen, øh, der er noget, der hedder amygdala, som er et lille center. Og, og, og det, det gør typisk det, når, når vi oplever noget, der er ubehageligt. Det vælger en af tre reaktioner. Frys, flygt eller kæmp. Mange af de tilfælde, vi hører om i dag, det er der, hvor øh, unge kvinder frøs. Og når du gør det, så er du ikke i stand til at rejse dig op og gå. Eller smække ham på og sige, hvad fanden bilder du derind? ind? Øhm, så vi bliver siddende, fordi vi ikke ved, hvad vi skal gøre. Så... Øh, Bevæger hånden som måske længere op ad låret, hvilket vi hørte om, det skete ved Frank Jensen. Eller, det skete ikke ved ham, han gjorde det. Fordi der sker også en distancering i sproget, når vi siger det andet. Øhm, så øh, sidder vi og om det her det er jo helt skævt, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre? Og så bliver man flov og laver den, der hedder, men nu har jeg sagt A, så må jeg også sige B. Fordi det har vi jo lært. Så bliver vi siddende i den der situation, og det er i stigende grad ubehageligt, og vi øh, synes, vores intim svær er blevet krænket. Øh, og vi gør ikke noget i stedet, så bliver vi flove. Og vi føler skam. Vi har intet gjort. Vi sidder ved en julefrokost. Vi har intet gjort, og det er os, der føler skam. Derfor har jeg valgt at være meget højlydt i den her debat. Øh, I hvert fald rundt om for dem, der kender mig. Øh, det påvirker. Menneskers selvværd, ikke for det gode, øhm, og vi bliver simpelthen nødt til at sige fra på et tidspunkt. Det handler om simpel respekt for et medmenneske. Og det at plante din chefhånd, din lederhånd, din lærerhånd, din mentorhånd, din overborgmesterhånd, din partilederhånd på låret af en ofte yngre kvinde, som er i den forstand i din varetægt, det er et overgreb. Det er en magtdemonstration, og det hører ingen steder hjemme. Nu har jeg fået lidt luft. Håber du kan bruge mine overvejelser. Og ellers så behøver du ikke se den her til hende. Det var det. Hold snitterne for dig selv. Det var bund og grund det, der handler om. Vis respekt. Hej.